Hej og velkommen til en episode, hvor vi skyder bamser ned med bolde. Og som vi kan se, har vi også Oscar Emil med i dag. Og ja, så skal vi gå i gang med at skyde. Inden vi lige skyder, kan vi fortælle jer lidt om banen. Vi starter med at skyde en hund ned, eller det er lidt lige meget, hvor vi skyder ned først. Så er der en slimklat, eller hvad nu det er. Så er der en påfugl, der er ved at vælge. Med solbriller på. Ja, okay. Men så skal Emil lige få rejst den op, så kan vi lige se på boldene. Vi starter med den her, og så kommer vi til den her, og så kommer vi til den her. Og som vi kan se, er vi klar nu. Kan du tage den, Oscar Emil? Ja. Nu starter vi med. Okay. Nå jo, fisk. Vi starter med den her, ikke også? Ja. Okay. Bare den ikke. Okay. Det var den første. Nej, pis. Så er det din tur, Oscar Emil. Ja. Kommer lige med boldene. Ja. Jeg går hen og sætter bamsen op. Vi fandt jo den anden bold af. Den. Der. Værsgo. Tak. Nul ramt. Nå, ja. Han ramte så en ned, og lad os så se igen. Her skal vi. Er den nu der igen? Skal vi tage den lidt længere frem eller lidt længere tilbage? Ja, hvad skal vi? Den er fin nok nu. Fint. Nu er det lige meget, hvad for en vi tager først. Ja. Ja! Vi glemte at sætte den der anden en op jo. Nå jo, så sætter vi den lige op. Men du fik hunden. Ja. Du fik hunden. Den bold, den lille, er væk nu. Nå jo. Nej. Åh. Nej. Oh my god. Okay, så er det din tur, Oscar Emil. Ja. Ja. Jeg tror også, jeg starter med den der. Så kommer vi til den bold, der lå. Det ser dårligt ud. Vi skal... Ja, sådan der. Det er den højeste rekord. Det er at skyde en ned, ikke også? Det slår vi næste gang. Ja. Den slår vi sgu. Skal vi prøve at tage den lidt længere tilbage den her gang? Nej, det er fint nok. Eller frem? Så kan vi ikke slå den. Fint nok. Ja. Den er allerede rimelig langt væk. Fuck. Den bamse gider selv ikke engang slet at rejse op, mand. Slemme alien. Okay, lad os prøve. Nej! Det ser ikke godt ud. Nej. Vi må sgu... Nej. Hvis man. Den dårligste rekord indtil videre. 0. Ja.
Okay. Det var det mig. Nej, jeg har aldrig startet med en ledermodel. Det gør heller ikke så godt for mig. Sådan der. Jeg tror, vi slutter af for denne gang, og skriv, hvis I har nogle skøre idéer, vi kan gøre. Vi ses for denne gang. Hej. Hej.